Nu wil jij gå i gang med øjne. Her er selv for hovedet. Og øjne vil laves det samme. Jeg finder den farve, som jeg vil gerne bruge. Sådan, så jeg kan finde plads til øjne og størrelsen. Og igen starte med, at jeg sætter ligesom kontur og fikser den. Det går hurtigt. Og fikser, fikser. Og hvis jeg er lidt mangler, så sætter jeg lidt ekstra at formen er sådan fin. Og tager ind alle de løse ende, jeg bare tager ind. Og husk, at jeg skulle gang imellem løfte den op for at se, at den stadigvæk bevarer sit form, og det gør den. Og hvis nu den er den første øjne, så her i midten vil vi lave en hvidt prik, og det gør jeg også, at der er et lille stykke uld. Nogle gange saks er god ting at få tæt på hånden, og så gør jeg det, at jeg tager med saks væk. Med den resten, og bare fikse den hvide prik. For se, nu bliver den præcis. Ja, og igen løfte op. Og sådan vi laver detaljer.